Historien til Simon Nyberg på guitar. Som jeg snakkede om før, så rejser jeg meget, og er meget i Frankrig. Jeg er opvokset i Frankrig. Der har jeg nogle virkelig smukke minder fra min barndom, og også fra min ungdom og voksne liv, hvis man kan kalde det voksen. hvor der var sådan nogle fine landsbyfester, og sådan en fransk spillemand, som sad og spillede på harmonika og lanterner og grillede pølser og alt muligt fra en god landsbyfest. Og det her nummer, vi vil spille nu, det er sådan et nummer, som får mig til at tænke på Frankrig.